På Mongo Park vil vi i de kommende år, eller altså allerede fra nu af simpelthen, bruge publikums impulser meget mere aktivt. Det vil vi, fordi at vi tror, vi på den måde kan lave bedre teater. Teater har jo altid brugt sådan åbne prøver undervejs i udviklingen for at teste forestillingen for et publikum. Så det har vi gjort masser af gange, og det vil vi fortsat gøre. Men med disse nye medier, som det så poetisk kaldes, så har man mulighed for i langt højere grad at overskride grænserne i tid og rum, således at vi simpelthen kan åbne det her lokale, altså det her, jeg ved ikke om man kan se sæderne derom, det er jo ligesom teatersalen, jeg står i nu, ikke? Så vi kan åbne det teaterrum for publikums deltagelse. Og på den måde mener vi, at vi kan lave en meget mere dynamisk proces, og vi er enormt nysgerrige på, hvad det kan komme til at medføre. Vi har fornemmelsen lige nu af, at vi har åbnet dør på klem, og at der er en helt vildt stor verden af muligheder om bag ved den dør, i forhold til meget tidlig dialog med publikum undervejs i udviklingen af vores teaterforestillinger. Ballet er åbent, forførelserne er i gang. Ja, det var det.